Her er min top 10 på bogfidusen for 2017. Det har været rigtig svært i år i det, der har udgivet rigtig, rigtig mange spændende og fascinerende bøger. På 10. pladsen har vi Luca de Andrea. Det er en spændende italiensk debutant, som har skrevet om en journalists besættelse af den helt rigtige historie. På 9. pladsen har vi Kravemanden af Inger Wulff. Det er hendes andet bind i serien om Christian Falk. En ung pige har fået en uforklarlig angst for sorte fugle. På 8. pladsen har vi Farstreng af Emilie Schieb. Det er 4. bind i serien om Jana Bestelius. I den her skal hun hjælpe politiet med at finde en dreng, der er blevet væk, og samtidig prøve at skjule sin dystre fortid. På 7. pladsen har vi 18 grader minus. Den er skrevet af Stefan Einheim. Det er hans 3. bind i serien om Fabian Risk. I den her jagter han en morder, der bruger en dybfryser som mordvåben. På 6. pladsen har vi Ilkas arv. Den er skrevet af Sara Blædel. Det er hendes anden del i serien om Ilka Jensen, der er taget til Amerika for at lede hendes fars spædemandsforretning, og i den her bliver der bare skruet op for spænding og intensiteten. På 5. pladsen har vi Pigen uden hud, skrevet af Mads Peter Nordbro. Han har flyttet til Grønland, og han har også flyttet sine krimi med sig. I den her belyser han sociale problemer i Grønland og pakker det ind i en rigtig spændende krimi. På 4. pladsen har jeg Lige Blomsten af Annemette Hancock. En rigtig spændende debutant. I bogen der skriver hun om Eloise Kaldan, som er journalist. Hun modtager et brev fra en morder, som er flygtet fra Danmark, men som nu gerne vil have sagen taget op igen. På 3. pladsen har jeg Blodbogen af Katrine Engberg. Det er hendes anden ben i serien om Jeppe Kørner og Annette Werner. En berømt modekonge bliver fundet dræbt i H.C. Ørstedes Parken. På 2. pladsen har jeg Pagten af Michael Katz Krefeldt. I den her kommer privatdetektiven Ravn meget tæt på løsningen til gåden og mordet på hans kæreste Eva. På min 1. plads har jeg Mirakelmanden af Julie Hastrup. Det er nummer 6 i hendes serie om Rebecca Holm. I den her er hun taget op til Sverige for at være lidt sammen med kæresten og kommer så helt uforvarende til at pille i mordet på hans tidligere kone. Fælles for bøgerne på min liste er, at de er umulige at lægge fra sig, når først du får startet. Godt nytår og god læselyst!